Velkommen til modul 4. Her skal vi arbejde med at få lavet en prøvekjole. Vi kommer til at snakke lidt om valg af stof, hvad man skal vælge alt efter, hvad man sådan har lyst til, hvordan man har lyst til, at kjolen skal se ud. Og så snakker vi lidt om, hvordan man lægger stoffet sammen. Og hvis du har striber eller mønster, så snakker vi også lidt om det. Og så hvordan du lægger mønsterdelene på stoffet, så det er trådlige. Og hvordan vi lægger sømrum på, samlemærker og klipper ud, og til sidst syr sammen. Det eneste, jeg ikke sådan set har vist her, det er faktisk halsrundingen, fordi den har vi lært i modul 2. Der har du lært lidt forskellige måder at lave din halskant på, så der kan du egentlig selv vælge, hvad du har lyst til. Men det her modul handler om, at vi prøver at få lavet en prøvekjole, som den her for eksempel. Jeg har valgt at lave en prøvekjole til Anna, sådan at for det første jeg ikke skulle bruge så meget stof, men også at jeg kunne vise det på hende. Det kan være lidt svært at vise det på mig, men jeg kunne vise det på hende, hvordan den egentlig kommer til at sidde. Og umiddelbart så synes jeg egentlig, at den sidder meget pænt. Så det er det, vi kommer til at arbejde med i det her modul. God fornøjelse!